På en solbeskinnet efterårsdag søgte vi ind på biblioteket i Haslev, der som en slags erstatning for det corona-aflyste bogforum har inviteret den lokale krimiforfatter Hans Willy Bautz til at fortælle om sit liv og forfatterskab. For herude under solen må vi indse, at krimiforfattere altså ikke hænger på træerne. Eller gør de? Jeg kunne egentlig godt tænke mig at fortælle jer lidt om, hvem jeg er, hvad jeg kommer af. Og det er altså sådan, at jeg er født og opvokset her i Haslev. Jeg er født i Torvgade nummer 8 på hjørnet af Torvgade og Nygade i et hus, der hedder Godthåb. Jeg har gået i skole her i Haslev. Først 5 år på Haslev Borger Realskole op på Molkesvej. Og de sidste 5 år til og med realeksamen på Haslev Gymnasium. Egentlig ville jeg være journalist, men på det tidspunkt, hvor man var sådan 16-17 år gammel, der modsagde man jo ikke sin far. Og min far, han syntes, jeg skulle lære noget fornuftigt, så en handelsuddannelse, det ville jo nok være ganske udmærket. Og ved du hvad? Du skal køre op til Niels Johannesen og tale med Svend Geo Johannesen, fordi der er en læreplads ledig på reservedelslageret, og det er en handelsuddannelse. Så jeg var jo op til samtale hos Svend Geo Johannesen, og det gik ikke så meget på eksamenspapir, heldigvis, men kan du skrive ordentligt? Så ja, det kommer jo an på en prøve. Nå, så fik jeg en blog og en avis. Du kan lige skrive et par linjer af fra den. Og jeg skrev så et par linjer af. Ja, det kan man godt læse. Du kan gå ud til Eriksen og sige, at du begynder den 1. oktober. Det blev så det, og jeg blev så i bilbranchen frem til 1981, hvor jeg har haft først noget arbejde på nogle reservedelslager, både her i Haslev hos Volvo-forhandleren, men også hos Ove Busk i Faxe, som var folkevognsforhandler. Og så blev jeg juniorsælger hos Busk med Haslev-området som et arbejdsområde. Og det var da også meget godt, men der var lige noget, som Busk og jeg ikke kunne blive enige om. Så det endte altså med, at jeg sagde pænt tak for denne gang. Og så havde jeg så fået job hos Saab og Alfa Romeo-importøren i Glostrup, hvor jeg sad på det, der hedder hasteordre på reservedel. Så havde jeg i mange, mange år, faktisk siden jeg var 14-15 år, skrevet artikler til de lokale aviser, til det daværende Folketidende, siden senere Dagbladet, men også det Næstvedtidende. Og det var en god biindtægt for mig også, fordi det var linjebetalt og billedbetalt. Så det var vældig fint alt sammen. Så jeg havde lidt øvelse i at skrive, og vidste, hvordan man skulle bygge en artikel op. Og det vil jeg så sige, at jeg skrev mine egne artikler til de her turistaviser, som så udkom på dansk, tysk og engelsk. Gennem de her turistaviser, fordi det gjorde jeg mig så selvstændig med, da jeg blev fyret. Jeg var i den heldige situation, da jeg blev fyret, at jeg havde været så længe i firmaet, at man var nødt til at give mig løn i 7 måneder. Og det var jo altså et godt grundlag på at blive selvstændig. Gennem mine turistaviser, som jeg bragte til Tyskland, Holland og Storbritannien hvert forår, kom jeg i kontakt med en kommune i Tyskland, der hedder Ytse. Der var borgmester til stede, der var formand for Handelsstandsforeningen til stede, og nogle andre koryfærer fra kommunen. Og så siger deres borgmester lige pludselig til mig, ved I hvad, herr Bautz? Vi skal have sådan en turistavis. Det synes jeg er en god idé. Hvis I får lavet sådan en hernede, så vil jeg meget gerne tage den med til Danmark, hvis jeg må komme igen næste år. Ja, men sådan havde vi ikke rigtig tænkt os det. Vi havde tænkt os, at de skal lave den for os. Jamen altså, jeg er jo udlænding, og jeg kan jo ikke sådan lige umiddelbart tage til Tyskland og begynde at arbejde. Det kræver en masse tilladelser, hvad ved jeg. Nej. De er EU-borgere, og en EU-borger må bo og arbejde i et andet EU-land op til 3 måneder et kalenderår, uden tilladelser. Det kræver bare, at hvis de skal være selvstændige, så skal de melde erhverv her i kommunen. Det koster 10 mark, og den her, der har med det at gøre her på kommunen, han ved allerede nu, at de kommer. Jeg kom jo hjem og fortalte det, og min kone kiggede på mig. Ja, du ved det vel? Siger, ja, det kunne jeg godt tænke mig. Nå ja, men så gør det. Så jeg gik i gang med det, og det vil sige, at jeg begyndte at arbejde i Tyskland i 1984, pendlede frem og tilbage, lavede stadigvæk mine turistaviser her i Danmark,
Men havde så lavet en aftale med min kone og min søn om, at sønnen han skulle altså lige have sin skole færdig, altså 9. klasse, og så kunne vi flytte definitivt til Tyskland. Så vi startede op på at lave sådan en ugeavis, og den første udgave den kom i maj 1990 i et oplag på 9.990 stykker, som så blev husstandsfordelt, som vi kender det fra Haslev Faxe-Posten. Den første avis den gav et bragende overskud, og vi havde jo D-mark-tegn i øjnene og sagde, hold da op, det her, det kører bare. Det gjorde det så bare ikke, fordi Handelsstandsforeningens folk havde glemt at fortælle os, at deres medlemmer, nemlig vores potentielle kunder, de havde kontrakter med det andet forlag, der gik helt frem til årsskiftet. Så vi havde altså sved på panden, og heldigvis troede både bank og sparekasse på ideen, og støttede os med kredit. Så vi kom altså igennem året 1990. Så kom der jo selvfølgelig de her kriser nærmest på verdensplan. Og det gjorde jo også ondt på os, og forretningerne begyndte at lukke i Ytse og omegn. Og det vil sige, at vores kundeunderlag det svandt ind. I hvert fald i 2011, så skete der inden for familien noget meget trist, nemlig min kone fik en tumor i hjernen, som hun desværre døde af den 2. januar 2012. Det var jo også et indhug i det hele, og min kone var aktiv i vores virksomhed, forstået på den måde, at hun bekymrede sig om vores 75 bude. Og det er altså lidt af et arbejde at holde styr på sådan en flok unger, og pensionister i øvrigt. Men hun klarede det med bravur. Jeg var jo så nødt til at ansætte en til at lave det arbejde der. 2014 skete der så desværre det, at jeg selv fik en blodprop i hjernen, som gjorde, at jeg blev enormt gangbesværet, og det har jeg problemer med stadigvæk. Det er derfor, der står sådan en Marie der. Og det betød, jeg kunne ikke komme ud og sælge annoncer, jeg kunne ikke komme ud og lave reportage. Det var noget møg det hele, og ved udgangen af august 2014, der var jeg desværre nødt til at lukke min avis. Jeg talte med min familie, med min kæreste, med nogle venner her i Danmark. Hvad synes I, jeg skal gøre? Og min søn han sagde til mig, at du skal komme tilbage til Danmark. Du kan starte med at bo hos mig, og så finder vi ud af et eller andet. Jeg har også vendet mig til at være i Danmark igen. Det var lidt problematisk i starten. Sikkert meget på grund af min egen særhed. Men jeg var vant til en anden omgangstone i Tyskland. Tyskland er man jo stadigvæk dis og på herre og fru og med efternavn. Og da jeg så her kom til Danmark og skulle tale med kommuner og skulle tale med Udbetaling Danmark og ATP og hvad ved jeg. Du, Hans Wille, nu skal du lige høre. Siger jeg, af hvad? Og jeg var så lige ved at være fristet til at sige det samme, som dronningen gjorde over for en journalist for nogle år siden. Sig mig engang, har vi gået i skole sammen? Jeg kommer lige til at sige skole til jer, fordi ellers så kører halsen tør. Skål. Skål. Annette, det er en god vin, du har købt. Ja. Men egentlig så skulle jeg jo fortælle lidt om det her, der hedder forfatterskab. Og det er ikke noget værskab, det er noget interessant skab. Jeg begyndte at skrive krimier i Tyskland, men det har sådan en sjov baggrund, det her krimiskriveri. Fordi allerede midt i 80'erne, mens jeg lå der og pendlede mellem Danmark og Tyskland, så kom min søns klasselærer og spurgte Simon gang, kan du ikke lave et eller andet til vores juleafslutning? Jeg er ikke god til at flette hjerter og lave krammerhus og sådan noget, så det ved jeg knæ med, ikke? Jamen, du går jo og skriver for aviserne, og du har dine egne aviser og sådan noget. Kan du ikke skrive et eller andet? Skrive et eller andet, hvad skulle det være? Ja, det ved jeg ikke, altså skrive en novelle eller sådan noget. Nå ja, okay. Så kom jeg til at tænke på, jeg kunne jo lave en minikrimi, hvor alle børnene i klassen er involveret i handlingen. Og det gjorde jeg så. Nu kunne jeg jo så ikke sidde og kigge på børnene, fordi jeg skulle læse den op. Men min kone, hun sad og jagtog dem. Og hun fortalte så bagefter, at det var sådan her med for ansigtet, og en af pigerne, hun blev ildrød i ansigtet på et tidspunkt. Hvorfor var det mig, der skulle tage den pistol? Altså, fuldstændig altereret.
Det var en rigtig sjov oplevelse. Og så en god ting var, Dagbladet købte den her novelle og offentliggjorde den, og jeg fik ganske pænt honorar for den, som jeg så gav til klassekassen. Senere så havde jeg skrevet en, der hedder De Tote von Sicilien, Eine Spur für nach Danemark. Den døde fra Sicilien, Spor før til Danmark. Det blev så til den, der hedder Mor på Sicilien, Spor før til Danmark. Som har handling både på Sicilien, men også her i Danmark, nemlig i Haslev, Køge, Faxe, Faxe Ladeplads og ude på Stevns. Det kommer jeg så frygteligt tilbage til. De har solgt rimelig pænt i Tyskland, og det er jeg da ikke ked af. Det, jeg er ked af dernede, det er, at de tog det fra Sicilien. Kan man ikke købe mere, fordi forlaget er gået på rumpen. Det er meget ærgerligt. Og jeg ligger og forhandler med en anden forlag i øjeblikket om, at de udgiver den for mig. Men med hensyn til mordet på færgen til Palermo, så tager Michael Beck, den dansk-tyske journalist, til Sicilien, og han kører derned. Det vil sige, han gør det samme, som min kone og jeg har gjort mange gange. Han kører til Genua, ombord på færgen, og der kommer jeg så ind på det her med, at jeg har nogle selvoplevelser, som jeg fletter ind i mine romaner. Der sidder Michael Beck i restauranten og hyggespiser, og så får han kontakt til et ældre ægtepar. Konen til den mand, som Beck han underholder sig med, hun gider ikke høre på dem, fordi det viser sig nemlig, at de begge to er journalister, og manden han er redaktør i Palermo. Det bliver altså meget, meget sent, for ikke at sige tidligt, inden de her de siger godnat. Og Beck han kommer jo så sent op, at han ved, at han kan ikke få morgenmad i cafeteriet og heller ikke i restauranten. Så han ved også, at hvis han går op ved swimmingpoolen, så kan han få en croissant og en kop kaffe. Så da han kommer derop, så er der altså bare lukket af og afspærret. Og så bliver han jo nysgerrig op og stå på tæer. Hvad sker der? Så ude på vandet i poolen, der ligger en rødhåret kvinde på maven, men hun flyder på vandet. Det vil sige, at hun er ikke druknet. Der er luft nok i lungerne til at holde hende op. Gennem kaptajnen bliver det så ringet til politidirektøren der, eller præsidenten. Og der bliver sendt politi ud ombord på færgen. De kommer ud med helikopter, og der er også en retsmediciner med derude. Og den her retsmediciner, han kan jo ikke foretage ret meget i et ambulatorium ombord på sådan en færge der. Men han er, ligesom jeg, nærsynet, tager brillerne af og undersøger damens hud. Og så finder han på bagsiden af det ene inderlår, der finder han et indstiksted fra en kanyle. Jeg har altså været på Sicilien mere end 30 gange. Så jeg kender øen temmelig godt, og det er jo også derfor, at mine romaner, de hovedsageligt har handling dernede. Jeg har lavet en masse research, har nogle venner, som har hjulpet mig meget med de forskellige ting dernede, som gør, at det, som jeg skriver, det stemmer. Jeg bruger også lokaliteter dernede, og dem kan man finde, dem kan man besøge. Gadenavn osv. stemmer overens. Jeg har kun løjet 2 gange i den bog. Det er nemlig... Jeg har bygget en illegal dæmning over en å, og så har jeg lavet et narkolaboratorium i kælderen på en restaurant. Nå, men det gik jo meget godt med den første bog, også på dansk. Det vil sige, den første, der kom på dansk, det var faktisk Mor på Sicilien. Og det kom så af, at da den var udkommet i Tyskland, så havde man på TV Øst fået nys om, at der sad en tovlig dansker i Tyskland og havde skrevet en krimi på tysk med handling blandt andet i Danmark og på Østjylland. Det er lidt underligt. Ham skal vi have fat i. Så jeg blev inviteret til interview, og vi var så en, der hedder Bruno Andersen, og jeg, vi mødtes ude på Stevnsfortet, hvor en del af handlingen foregår. Det gik så vældig fint alt sammen, og det blev sendt i nyhederne. Og 4 dage senere, så fik jeg en mail fra en dansk-tysker, der er bosiddende i Vordingborg. Han ville gerne oversætte den. Så vi blev enige om, at det kunne vi godt finde ud af. Og så kom den på dansk. Og det var faktisk den første af mine bøger, der kom på dansk. Så er nummer 1, den er så kommet senere.
Der sker et mord på Sicilien, og det viser sig at være en kvinde af arabisk herkomst, som åbenbart er blevet kørt ned i nærheden af en by, der hedder Monreale, som ligger lidt syd for Palermo. Men en retsmediciner finder jo altså lige tilfældigvis ud af, at de kvæstelser, hun har, de hidrører faktisk fra et slag med en kølle. Der kommer så en arabisk mand, som har ophold i Danmark, opholdstilladelse i Danmark, og han identificerer den her kvinde som sin kone. Men pudsigt nok, så vil han ikke have hende overført til Danmark eller noget andet sted. Han forsvinder bare. Og så føler man jo hos politiet og hos retsmedicinerne, der er noget lort ved det der. Så Angela Pecci, den kriminalkommissær der, som er Becks kæreste nu, hun får til opgave at efterforske i Danmark. Fordi, som politipræsidenten ved, hun har en dansk-tysk ven, han taler dansk, han kan hjælpe hende. Og han har sikkert også nogle forbindelser i Danmark. Så hun tager til Tyskland og får mødes med ham, og de så kan følge sig til Danmark. De aftaler, at de skal mødes på en restaurant i Ötze, og hos en italiener, som i øvrigt også eksisterer. Beck kommer ind og hilser på verden, og kigger sig omkring, kan ikke få øje på sin kæreste nogen steder. Hun har så været ovenpå på toilettet, og verden sådan flytter sig langsomt, sådan så Beck kommer til at stå med ryggen til trappen. Og så lige pludselig så bliver der lagt et par arme omkring ham, og så bliver der hvisket, du er anholdt. Og så må han lige dreje sig om, og så bliver det jo til en ordentlig krammer. Mens de så sidder og spiser på den italienske restaurant i Ötze, så bliver Beck ringet op af sin store datter. Mor er forsvundet. Ups. Nå, jamen, det skulle han jo så vide lidt mere om, og kom så også til at tale med sin far, hvor børnene så var hos farmor og farfar. Og fik jeg så at vide, at børnenes mor, hun havde været væk i flere døgn. Fik også at vide, at hun havde fundet sig en ven, som hedder Vladimir. Måske sådan lidt modvilligt, da de kommer til Danmark, så indvilger Angela Pecci i at være med til at lede efter hans ekskone, må vi jo så sige. Det fører altså til mange steder hen, og blandt andet til Østjylland. De finder ud af, at der foregår noget grumt ude på Stevnsfortet. Det viser sig, at der er blevet smuglet unge kvinder fra den tidligere Østblok hen over Østersøen frem til Stevnsfortet, og så er de blevet læse ind fra søsiden og gjort føjelige og sendt ud i prostitution i Danmark eller blev solgt til nogle perverse mænd. Min nummer tre krimi, den hedder Den Sicilianske Forbindelse. Kommissaria Angela Pecci efterforsker i Tyskland. Hun er på ferie hos sin kæreste og i området omkring Ötze, der er blevet fundet tre skuddræbte mænd, og de blev skudt gennem øjnene, og de blev skudt gennem munden. Mafiategn, de har set noget, som de har snakket om. Og det er altså livsfarligt, så kan man dø af blyforgiftning. Og det er så sket her. Jeg har så været på Sicilien og lavet noget research, fordi i min syge fantasi, så lavede jeg et illegalt hospital på Sicilien, hvor rige tyskere kunne komme ned og få en ny nyre, eller et nyt hjerte, eller en ny lever, eller hvad de nu ellers havde brug for. Og det er sådan i Tyskland, at der er 6 års ventetid på at få en ny nyre. Det kan man godt dø af. Så hvis man har pengene, ja, så løber man risikoen og siger, okay, jeg kommer til Sicilien, og så får jeg altså et nyt organ der. Og så sad jeg og tænkte på, jamen hvor får de så de her organer fra? Flygtninge er der masser af på Sicilien. Så jeg tog ned, og jeg havde på nettet fundet et par flygtningelejre, som jeg gerne ville besøge, og se, om jeg ikke kunne få nogle samtaler med nogle flygtninge om netop det emne her. Og jeg kørte ud på Vest-Sicilien.
Så et sted ude, da jeg kørte rundt, der, så stod der en mand inde i sådan en olivenlund. Så gik jeg ind til ham og spurgte efter den her flygtningelejr. Non lo so, og jeg kunne se, at han løg, da han sagde, det ved jeg ikke. Fordi øjnene, de flakkede, og nej. Min kæreste har sommerhus på Alsøje, oppe ved Mariager Fjord. Og der er jeg jo så som sagt kommet op de sidste 6,5 år. Og for et stykke tid siden, så kom jeg til at tænke på, det kunne da egentlig være interessant at lave en krimi, der handler i det område deroppe. Og nu er jeg sådan lidt historisk interesseret, så jeg tænkte, du kan jo også blande noget historie ind i det. Fordi sagen er den, at under 2. verdenskrig, der stod der tyske soldater på noget, der hedder Bjerget, ved en landsby, der hedder Helberskov. Bjerget, det er en bakke, der er 26 meter over havet, og på daværende tidspunkt var der frit udsyn til Kattegat. Desuden så lå den så højt, så man kunne lave en lyttepost derop. Og i første omgang fra starten af 2. verdenskrig stod der en 8-9 mand op på bjerget med sådan en lyttepost. Så skete der jo så det i 1943 i august måned, at den danske regering afbrød forbindelsen til tyskerne. Man ville ikke samarbejde med dem mere, som man ellers havde gjort. Tyskerne blev splidt og tosset, og i løbet af 0,5 så var der en kanonstilling op på bakken der på bjerget. 3 af de tyske soldater, der var oppe på bjerget, de var dansksindede, de kom fra Sydslesvig og var dansk talende. Og de kom jo ud af det med befolkningen i Helberskov. At det blev til midsommermord, det skyldes, at min kæreste og jeg sidste år var til Sankt Hansfest i sandgraven foran bjerget. Og så sad jeg der og glodede ind i det her store bål, og så skubbede jeg til hende. Du, kan du ikke godt se, at der ligger et lig inde i det bål? Hold nu din kæft. Så det var så ideen til den. Og det lig, der bliver fundet i Sankt Hansbålet, det er en ældre tysk turist, som er blevet skudt med tysk ammunition fra 2. verdenskrig. Hallo? Hvordan forekommer det? Hvor er våbnet henne? Hvor kommer ammunitionen fra? Der blev sådan lige antydet, at der er en femte på vej. Og når jeg siger, at den kommer til at hedde Skovtårnsmordet, så må I gætte, hvor den kommer til at handle henne. Men jeg tager narkoproblemet i Haslev op. Jeg har så lige skudt en yngre kvinde ude ved Skovtårnet. Og hun har en telefon på sig, hvor hun har en del opringninger til et italiensk mobilnummer. Og så kommer Angela Apache ind i billedet, fordi så er de i sommerhus i Faxe Ladeplads og skal en tur i Skovtårnet, ligesom som hun er blevet fundet, den dræbte kvinde der. Og så ved jeg endnu ikke, hvorfor og hvordan og hvorledes, men det kommer hen ad vejen. Og når jeg ikke ved, hvem der er morderen, når jeg sidder og skriver om drabet, ja, så kan læseren jo altså heller ikke gætte det. Så det er det. Skål en gang til. Jeg vil godt fortælle jer lidt om den vin, I sidder og drikker. Den er fra Sicilien, og den er lavet på en drue, der hedder Nero d'Avola. Det er Siciliens urdrue, siger man dernede. Grækerne har indført den for et par tusind år siden. Og den har fået navnet, formoder man, fordi den i første omgang er blevet plantet i en lille by på Siciliens østkyst, der hedder Avola. Nero betyder sort, det vil sige den sorte, den mørke drue, og Nero d'Avola, di Avola, er så den sorte drue fra Avola. Nu dyrkes den over store områder på Sicilien, og blandt andet på siderne af vulkanen Etna. Og de vine, der er lavet på druen, der kommer derfra, det er nogle enormt kraftige vine. Det er blandt andet fordi lavaen, de gror i, dem bliver varme op af solen og afgiver også varme om natten.
Så det gør jo altså, at druerne de får en ja, næsten rosinagtig konsistens. Det er ikke tørre druer, som de ikke kan presse noget ud af, for selvfølgelig kan de presse noget ud af dem. Men det gør så også, at vinen, der kommer derfra, har en høj alkoholprocent. Mange gange 18-20%. Det vi bare aldrig opdage, fordi på etiketten står der 15,5, fordi hvis den kommer op på 16% eller derover, så er det hedvin, og så er den højere beskattet. Men vi er jo på Sicilien, så alt kan lade sig gøre. Ja. Jamen, det var alt fra mig, og så vil jeg så tillade mig at sige, hvis der er nogen, der kunne tænke sig at erhverve en af bøgerne, eller flere af dem, så er de til salg. Og det må jeg undskylde. Ja. Tak for det indgang. Tusind tak.